sagtens lige køre op og sejle op. Det er hernede, vi sidder og hygger og kigger over til. Jamen, der var en af vinden her. Det ligger over der. Du står lige pludselig til at være fæk. Jeg har tjekket det helt. Jeg vil bare begynde lige at kylde lidt vand. Ja. Oj. Tager du selv låget igen, der er Carlsen. Yes. Ja. Der var en ude. Jeg tror, de to første havde heller ikke. Den her, den. Har let. Den tror jeg, den selv har fat i stedet. Ja, eller? Ja. I går alligevel. Ja, jeg tror, at det er en, der er 42 uger. I er faktisk god kondition også, hva'? Det er koldt. Jeg sprang selv op i våd. Det er en hund. Der er to. Til lille. Yes, men det er, jeg tager video, så bare... Okay. Ja. Og en mere. Ja, det var med. Og det var med. Nej, Nej, det har slet ikke set nogen skader. Og det er lige de der små grillser, der har været her i år også, som de står hernede igen. Der er to med fjender, og en der er findeklippet. Ja. Svinget her var godt i gamle dage, men det er det ikke så meget længere. Hvad var det? En hund. Ja, de fik lige et par... Shit, der er mange fisk på, lad os se. Det var 100.